Hej. Jeg skal gennemgå et forsøg, der handler om indgreb i kemisk ligevægt for et ligevægtssystem. Det er foretaget af mig i fællesskab med Johan. Og her har vi et ligevægtssystem, som består, hvor vi har en jern 3-ion, og så har vi en thiosulfat-ion, hvilket til sammen danner den her komplekse ion, og den komplekse ion er rød. Så vi har altså reaktanterne herover og produktet herover. Produktet er som sagt rødt. Og jeg har så også opstillet ligevægtsbrøken, eller ligevægtsloven for systemet, hvor vi har ligevægtsbrøken her, og så har vi ligevægtskonstanten. Og del 1, der går det ud på, at vi tilsætter jernnitrat, som jo er en af reaktanterne. Og det her indgreb gør, der jagter vi, at blandingen bliver mørkere rød. Og det her skyldes, at når mængden af en reaktant forøges, så bliver ligevægtsbrøken mindre. Hvis vi altså får mere af det her, så bliver hele brøken mindre, fordi når nævneren bliver større, så bliver hele brøken mindre. Det betyder, at reaktionen forskydes mod højre, og altså at der omdannes reaktant til produkt, indtil ligevægten igen er opnået. Og som sagt var produktet rødt, hvilket betyder, at når der kommer mere produkt, så bliver blandingen mørkere rød. Del 2 gør vi så det modsatte. Der tilsætter vi netop nemlig ascorbinsyre, som reducerer jern 3 til jern 2, og vi får altså fjernet den ene af vores reaktanter, igen jern 3 nitrat. Og vi lavede 2 delforsøg til del 2, hvor del A, der havde vi blot ren jern 3 nitrat og tilsat så det her ascorbinsyre, og det blev helt hvidt. Det gik fra at være guldigt til at være hvidt, og i den blanding, vi lavede i starten, der går den så fra at være rød til orange. Og det her skyldes, at når mængden af en reaktant falder, så bliver reaktionsbrøken større. Det kan vi se her, hvis den bliver mindre, så bliver nævnerne også mindre, og det betyder, at hele brøken bliver større. Den bliver altså større end ligevægten. Og så forskydes reaktionen mod venstre, hvilket betyder, at der omdannes produkt til reaktanten, indtil der igen opnås ligevægt. Vi får altså mindre produkt, hvilket betyder, at blandingen bliver mindre rød. Del 3 har vi gjort på samme måde som i del 1, men i stedet for at tilsætte jern 3 nitrat, så har vi tilsat kaliumtiocyanat. Altså, det har vi tilsat reaktanten tiocyanat. Og her bliver blandingen meget mørkrød, og det skyldes igen, når mængden af en reaktant forøges, så bliver ligevægtsbrøken mindre. Reaktionen forskydes på højre, og der omdannes reaktant til produkt, indtil ligevægt igen er opnået, hvilket forklarer, at vi får en masse mere af det røde produkt, hvilket betyder, at blandingen bliver meget rød. I del 4 har vi gjort ligesom i del 2, hvor vi fjerner en reaktant. Her har vi bare fjernet tiocyanat. Og ligesom i del 2 havde vi 2 delforsøg, hvor i del A, der tilsatte vi sølvnitrat til ren kaliumtiocyanat. Og her dannedes der tydeligt hvidt bundfald, og når vi så bare gjorde det i blanding fra starten af, i del B, så blev det bare gult. Og grunden til, at det her sker, kan forklares med ionreaktionen, fordi at når sølvioner reagerer med tiocyanat-ioner, så danner det solidt bundfald. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Nå. Det er en tungt opløseligt, så det der er altså bundfald. Men det kan betyde, at vi får fældet noget af, ikke af G'et, jeg ved ikke hvorfor jeg skrev af, men vi får naturligvis, det får vi også, men vi får naturligvis fældet noget af tiocyanat. Og det gør altså, at vi mængden af en reaktant falder, reaktionsbrøken bliver dermed større, og der bliver nødt til at blive omdannet mere produkt til reaktant, hvilket forklarer, at blandingen bliver mindre rød end før. Del 5 og 6. Her har vi lige billedet først. Reagensglas 5 og reagensglas 6. Reagensglas 5 har vi opvarmet, og reagensglas 6 har vi afkølet, og vi kan så se, som vi så før, reagensglas 5 var blevet helt orange, hvor at reagensglas 6 var blevet en smule mørkere end det røde, som reagensglas 7, som bare det reagensglas med en almindelig blanding havde. Og det der er sket her, det er, at når vi kan se, at blandingen er blevet lysere, så må, så må den være forskudt til venstre.
Og vi ved, at hvis temperaturen hæves, så sker der en forskydning i endoterm retning. Så når vi ved, at den er forskudt til venstre, og vi ved, at temperaturen er hævet, så må forskydningen ske i endoterm retning. Så må den endoterme retning være mod venstre. Ja. Og det her betyder også, at, kommer vi tilbage til her. Og det andet, det modsatte er så, at vi ved, at når det bliver mørkere, så er det en forskydning mod højre. Og vi ved, at hvis temperaturen sænkes, så sker der en forskydning i eksoterm retning. Og eftersom at vi har afkølet det her, så må den eksoterme retning være mod højre. Desuden, når vi ved, at den endoterme retning er mod venstre, så må den eksoterme retning naturligvis være mod højre. Og det vi også ved er, at er reaktionen mod højre endoterm, så vokser KC og er det her er så forkert. Fordi reaktionen mod højre er eksoterm. Så det betyder, at ligevægtskonstanten aftager konstant. Altså den aftager ved begge de her to. Den bliver ikke højere her. Den aftager bare generelt. Det går ikke så godt det her. Okay. Men det er i hvert fald rigtigt her, at ligevægtskonstanten bliver lavere her. Wow, okay. Går godt. Ja. Del 7. Her har vi noget kaliumpermanganat, som altså er lilla, og vi startede med at have det sådan her i begge glas, og helst så fortyndede det så, sådan der kom dobbelt så meget vand her. Og når man kigger fra det ovenfra, kan man se, at de har samme farve. Det har vi ikke billeder af, og når man kigger fra det fra siden, kan man se, at de har forskellige farver. Altså at det her er mørkere, og det her er lysere. Og det er fordi, at når vi ser det ovenfra, så kigger vi stadig på den samme stofmængdekoncentration. Men når vi ser det fra siden af, kigger vi på forskellige stofmængdekoncentrationer, og kan altså se, at det er blevet fortyndet, og der er større mellemrum mellem molekylerne. I 7b, der brugte vi den blanding, som vi har brugt i alle de andre forsøg. Og kan så se, at det ikke kun er fra siden, men også oppefra, at den fortyndede blanding er blevet lysere. Og det er naturligvis, fordi der er sket en ligevægtsforskydning. Nu kigger vi så tilbage på vores brønd. Sådan. Og når mængden af her har vi så ligevægtsbrøken, og når volumen fordobles, så halveres stofmængdekoncentrationerne for alle de ioner, der indgår, altså både reaktanterne og produkterne. Men eftersom at vi kun har et produkt og 2 reaktanter, så bliver nævneren halveret dobbelt så meget, som tælleren gør, hvilket betyder, at vi får en større ligevægtsbrøk. Og når ligevægtsbrøken bliver større, så ved vi, at reaktionen går mod højre. Og når reaktionen går mod højre, bliver der altså dannet... reaktionen går forskydes mod højre, hvilket betyder, at der dannes flere og flere. Altså produkterne bliver dannet til reaktanter, hvilket betyder, at det bliver mindre rødt. Done. Lidt forvirrende, I'm so sorry.